I dag vil vi gerne præsentere Hurum 700 anden generation slow juiceren. Det specielle ved den her slow juicer, det er, at den har en induktionsmotor, og at den har noget, der hedder pulp control på saftbeholderen, som bestemmer, hvor meget frugtkød du gerne vil have i din saft, mens du presser. Selve maskinen består af motordelen, din saftbeholder, filterramme, en fin filter, en snegl, låg, ledstopper, 2 forskellige slags rengøringsværktøjer, en grov si, hvis du gerne vil have noget saft med lidt mere frugtkød i, en beholder til saften og en beholder til dit frugtkød, og derudover så et tørrestativ til at hænge din si op på, når du har vasket det af. Ganske kort, så kan vi lige prøve at samle den, for det er meget nemt at samle. Først og fremmest så er det på med beholderen her, sådan. Så har du din si og din ramme, som du sætter ned her. Sådan. Og med den her maskine, der er det så rart, der er ikke nogen røde prikker og sådan noget, der skal stå lige for hinanden, så det er sådan set bare at sætte tingene ned i. Sådan. Så har du din snegl. Sådan. Og så til sidst dit låg. Sådan. Og så er den sådan set monteret. Nu er vi til at prøve at lave noget juice på Hurums H700 anden generation slow juicer. Lige inden vi går i gang, så vil jeg kort fortælle om fordelene ved den her maskine. For det første så kører den med 40 omdrejninger, cirka 40 omdrejninger i minuttet, hvilket giver meget lidt ilt til frugt og grøntsagerne. Derudover så har den noget, som hedder pulp control, som er en drejeknap, hvor du kan justere, om du vil have noget pulp med ud i saften, eller om du ikke vil. Så det er sådan set nogle af de ting, som er lavet på den her maskine, som er fordelagtige. Derudover har den selvfølgelig også en induktionsmotor, som er rigtig kraftig. Om bagpå har du en on-off-knap, hvor du også kan sætte maskinen i bakgear, om man vil. Så hvis der skulle sidde nogle rester fast i sneglen, så kan du køre modsat, og så vil den så spytte dem ud. Du kan så køre fremad igen bagefter. Men lad os prøve at starte maskinen, og så gå i gang med at lave noget juice. Igen her kan man bare lade maskinen spise tingene stille og roligt. Så kan man med fordel tilføje nogle lidt, tørre ingredienser. Og så afslutte for at rense lidt op ind i selve trommen, så kan man afslutte med æbler, eksempelvis, der er lidt mere saft. Og igen leverer Hurum et rigtig godt resultat. Super lækker juice.